Hey, marker, ned. Hej. Det er farligt, det der. Du har ingen idé om, hvad du har gang i. Stop! Hvad laver du? Au! Du lægger på fast. Okay, han lægger på. Prøv at have din svin. Sorte! Er det hans ud? Hvad siger du? Sorte! Det er ikke noget, kom nu. Nej! Ah! Nej! Ah! Er vi færdige?